Det jeg godt vil fortælle jer lidt om, det er, hvordan kvantefysik kan bruges til at kommunikere på en måde, der er helt anderledes end det, vi gør i den klassiske verden. Det er noget af det, man gerne vil bruge, når man laver det, der hedder kvantekommunikation, og man en dag måske vil kunne bruge til en kvantecomputer. Og den måde, vi vil illustrere det på her, det er ved at lave et spil. Altså, jeg vil vise jer et spil. Det er ikke noget meget ophidsende spil, men det er et spil, som jeg vil illustrere, at man ikke kan vinde, hvis vi bare tænker på det rent klassisk. Altså sådan, som vi normalt tænker på et spil. Og så vil jeg prøve at argumentere for, hvorfor det er, at man faktisk kan vinde det her spil hver gang, hvis man har en lille smule kvantefysik. Så her er spillet. De gode i spillet, det er Batman, Superman, Batman og Robin. Og de skal så spille mod en Joker. Så det er ligesom et casino. Jokeren stiller dem hver et spørgsmål. Så de får nogle spørgsmål fra Joker, og de må ikke tale sammen under spillet. Men de må godt lave en strategi inden spillet. Så de kender spillets regler, de må godt lave en strategi inden spillet, men når spillet går i gang, må de ikke tale sammen. Så de får et spørgsmål fra Jokeren, og det er meget sådan indviklet spørgsmål, det er 0 eller 1. Ja, det er ikke sådan et spørgsmål. De får bare 0 eller 1, og så skal de svare noget tilbage, når de får 0 eller 1, og I skal nok få at vide, hvad reglerne er. Så de får alle sammen, vi kalder det X, Y, Z. Så X er 0 eller 1, det er Superman, der får det, Batman får 0 eller 1, og Robin, han får også 0 eller 1. Og så er reglerne sådan her, at de skal svare tilbage. Det, de svarer tilbage med, det kalder vi A, B og C. Superman svarer tilbage med A, og så B og C. Og så skal der gælde nogle regler for, om de vinder eller ej. Så hvad er spillereglerne? Jamen, de er hernede. Så hvis spørgsmålet er, at de spørgsmål, de kan få, det er den måde, Jokeren arbejder på. Enten får de alle sammen et 0, eller så får 0, 1, 1, 1, 0, 1 eller 1, 1, 0. Altså enten der er to et-taller, eller et 0, eller ingen et-taller. Det er den måde, de spørgsmål, de får. Og så er her, hvad de skal svare. De vinder, hvis deres svar... Og deres svar er også 0 eller 1. De sender, fordi det er sådan nogle bits, vi tænker på. Så de sender et 0 eller 1 tilbage. Så hvis Superman får et 0, så sender Superman enten et 0 eller et 1 tilbage. Men om de vinder eller ej, det afhænger af, hvad de andre gør. Så reglen er, hvis de alle tre har fået 0, så skal summen af deres svar være lige. Og hvis de alle... Hvis nogle af dem har fået et taller, altså to af dem har fået et taller, så skal summen af deres svar være ulige. Og spørgsmålet er nu, kan de vinde det her spil med sikkerhed? Kan de lave en strategi på forhånd, hvor de kan vinde det her spil med sikkerhed? Så her er der en strategi. De kan være, at de beslutter fra starten, vi svarer altid 0. Så lad os prøve at se, hvad der sker i det tilfælde. Så 0 plus 0 plus 0, det er 0, og 0 er lige. I hvert fald i den her sammenhæng tænker vi på det som lige, så de vinder, hvis de alle sammen havde fået 0. Så er de vundet, men selvfølgelig taber de i alle de andre tilfælde. Så det er en ret dårlig strategi. Den vil tabe i 3 ud af 4 tilfælde. Så lad os prøve en lidt mere indviklet strategi. De kan for eksempel vælge, at Superman bare sender det samme tilbage, som det han har fået. Så hvis han får et 0, så sender han 0 tilbage. Så når 1, så sender han 1 tilbage. Og Batman kan vælge, der står det som et y-streg, at sende det modsatte tilbage. Og Robin kan vælge bare altid at sende et tilbage. Det er en anden strategi. Den har de så aftalt på forhånd, og lad os tjekke, hvad der sker i de tilfælde der. Så lad os lige løbe det igennem. Her, hvor de fik 0, 0, 0. Superman skal altid svare det, han har fået. Batman skal svare det modsatte, og Robin skal altid svare 1. Så det er 0 plus 1 plus 1, og så videre. Superman svarer altid det, han har fået. 0, 0, 1, 1. 0, 0, 1, 1. Batman svarer altid det modsatte. 1, 0, 1, 0. Og Robin svarer altid 1. Og så lad os lægge sammen og se, om vi får lige eller ulige, som vi skulle have. Så 0 plus 1 plus 1, det er lige. Det er det, vi godt vil have. Og så det næste. 0 plus 0 plus 1, det er ulige. Det er 1. Det er også det, vi godt vil have. 1 plus 1 plus 1, det er 3, det er ulige, det er det, vi godt vil have. Men 1 plus 0 plus 1 er 2, det er lige, det var ikke det, vi godt vil have. Så her valgte vi i 3 ud af 4 tilfælde, så det er en okay strategi. Man kan spørge sig selv,
Er der en bedre strategi? Er der en strategi, der vinder hver gang? Det er der ikke. Og det kan man forklare sådan her. Fordi hvad er en strategi? En strategi er, at Superman skal vide, hvad han svarer, når han får et 0. Så det, han svarer, er en funktion af det, han får. Så den funktion har vi kaldt A. A er 0, A er 0, A er 1, A er 1. Det er det, Superman svarer. Det er en funktion af det, han får. Så hvis han får 0, svarer han altid det samme. Hvis han får 1, svarer han altid det samme. Det er en strategi, hvad andet kan han gøre. Det, så skal lægge mærke til, det er, at herover, når vi kigger på alle de her tal, de her svar, så læg mærke til, at når jeg lægger dem alle sammen sammen, altså, jeg vil gerne have, at det her skal være lige, det her skal være ulige, det her skal være ulige, det her skal være ulige. Men hvis jeg kigger på det, så kommer Superman til at svare A0 to gange. Så hvis jeg lægger dem her sammen, så kommer A0 til at være der to gange, og A1 til at være der to gange. Og det kan I se, med alle de andre kommer de til at være der to gange. Så når man lægger alle de der tal sammen, så vil de altid være lige, fordi alle tallene optræder to gange. Så svaret derover, lige meget hvilken strategi man har, hvis man lægger svarene sammen i alle mulighederne, så får man noget der. På den anden side, hvis vi lægger sammen herover, ulige plus ulige, det giver lige, plus lige, det giver lige, men når vi lægger ulige til igen, så får vi ulige. Så summen af de rigtige svar, det er ulige. Så de kan ikke vinde. Der kan ikke være nogen strategi, der vinder hver gang. Det her må simpelthen være den bedste strategi. Der kan være andre strategier, der er lige så gode, men den her vinder 3 ud af 4. Spørgsmålet er, kunne man forestille sig, at hvis man brugte noget kvantefysik, at man så kunne vinde? Og det kan man faktisk. Så det, vi har antaget her, det er den klassiske fysik. At vi har Newtons klassiske mekanik, at ting er, hvor de er. Vi kan skrive vores svar ned på et stykke papir. Vi har lavet en aftale på forhånd, at hvis Superman får 0, så svarer han noget bestemt, der kun afhænger af, at han har fået det her 0. Det er den klassiske fysik, og vi har set, at ud fra den klassiske logik, klassiske regler, der kan de aldrig nogensinde. Men hvis vi bruger kvantemekanik, så vi jo før, vi har diskuteret allerede, at partikler kan være, ligesom, hvis man prøver at måle en ting på en partikel, så kan det påvirke en anden ting. Man kan ligesom ikke både være et sted og have en bestemt hastighed samtidig. En anden måde at se det på er, i et atom, der, hvis vi tænker på Bohrs atommodel, så er elektronerne i de her orbitaler, de er i de her baner. Men hvis man samtidig spørger, hvis den er i en bane og er på den ene side, kan jeg stille det spørgsmål? Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke samtidig vide mere end bare, at den er i en bane. Så det er, enten kan jeg svare, at den er i en bestemt retning, at den enten er til højre eller til venstre, eller at den er i en bestemt bane. Jeg kan ikke vide begge ting samtidig. Og det er det, man udtrykker ved det, der hedder en kvantebit. Så lad mig prøve at forklare, hvad en kvantebit den er. En kvantebit kan for eksempel være tilstanden af en elektron. Elektronen, den har et spin. Og spinnet af en elektron, det kan være op eller ned. Det kan også være den vej eller den vej. Men det er det gode, fordi det betyder, at det er ligesom et 0 eller et 1. Elektronen kan have et spin, der enten går op eller går ned. Men den kan også have et spin, der enten går den vej eller den vej. Jeg kan ikke samtidig vide, og det er der kvantemekanikken kommer ind. Jeg kan ikke samtidig vide, om den er op, eller om den er den vej. Jeg må ligesom vælge på forhånd, om jeg er interesseret i at vide, om den er op eller ned, eller om jeg er interesseret i at vide, om den er venstre eller højre. Jeg kan ikke vide det samtidig. Men jeg kan lave kombinationer af den, så en partikel, en elektron, kan være i en kombination af op og ned. Og det er det, der er rigtig svært at forstå, og det er derfor, vi kan have den i en anden retning her. Fordi det at være den her vej, må jo på en eller anden måde have noget at gøre med, om man er op eller ned. Og det at være til venstre, hænger faktisk sammen med, at det er ligesom en kombination af at være op og ned. Men det er en slags usikker kombination. Så faktisk er det en kombination, sådan at
den her koefficient skal være cosinus theta halve, og den koefficient skal være sinus theta halve. Det er vigtigt, det forklarer lige om lidt, hvorfor det kommer ind. Det er meget vigtigt, at når man lægger de to tal sammen, så får man 1. Så det er vigtigt, at a i anden plus b i anden er lige med 1, og cosinus theta halve lige med a, sinus theta halve lige med b, opfylder det. Det er simpelthen formlen af cosinus i anden plus sinus i anden er lige med 1. Hvorfor der står theta halve der? Det kan jeg ikke rigtig forklare i dag, men jeg skal prøve at fortælle, hvad det betyder om et lille øjeblik. Så vi skriver dem også nogle gange sådan her, hvis vi virkelig tænker på det som bit, at det er a gange bit 0, hvis vi for eksempel tager det der til at være 0, og den her til at være 1. Det er bare to muligheder, så vi kan også kalde dem 0 eller 1. Og det er det, man så tit gør, når man laver kvanteinformationsteori. Men lad os nu tænke på at rotere. Altså, jeg kan dreje min bit. Ligesom heroppe, hvis jeg havde en, der gik den vej, så svarede det til en kombination af de to. Jeg kan tage sådan en, og så kan jeg prøve at dreje den og spørge, hvordan den ændrer sig. Så jeg kan tage den, der hedder a gange 0 plus b gange 1, den kombination, og prøve at dreje den 90 grader. Jeg kan simpelthen, det betyder fysisk, at jeg drejer min elektron 90 grader, og så kan man spørge, hvordan ændrer de tal, der står her så? Og de ændrer sig på den måde, der står der. Det er den rotation, der kommer ind. Det er simpelthen reglen. Det, I skal lægge mærke til, det er, det vender jeg lige tilbage til det der med dit øjeblik, jeg vil lige kigge på det her, at hvis jeg har den, der hedder op, hvis jeg tager en elektron, som jeg ved er op, og jeg vil dreje den, så den bliver til venstre, så kan jeg udtrykke til venstre ved en kombination af op og ned. Se, hvis jeg er til venstre, så er jeg hverken op eller ned, men jeg er en kombination af op og ned. Det er det, der er så underligt i den her verden, kvantefysiske verden. Man kan vælge at se på, at noget er op. Man kan vælge at se på, at noget er til venstre. Men man kan ikke både være til venstre og op. Hvis man er til venstre, så er man en kombination af op og ned. Og det kommer ind, når man måler, det var det, jeg sagde, jeg ville vende tilbage til, at hvis jeg ved, at den er op, for eksempel 0, og jeg måler, om den er 0, så får jeg svaret 0. Altså hvis den er op, og jeg kigger på den, så er den op. Men jeg kunne også kigge på den, om den er til venstre eller til højre, eller jeg kan have en, der er til venstre eller til højre, og så kan jeg kigge på den, om den er op eller ned. Jeg kan godt forstå, at I ser ud, som om det er noget sludder, jeg står og siger. Det er det bare desværre ikke, eller måske netop heldigvis ikke. Det, der faktisk sker, er, at hvis vi har en kombination, altså præcis den, vi fik ved at rotere op til at være til højre, så får vi en kombination af 0 og 1, som præcis betyder, når jeg spørger, er den 0 eller er den 1, så får jeg 0 halvdelen af gangene og 1 halvdelen af gangene. Det er simpelthen en måling. Så igen, jeg kan vælge at kigge på en elektron, om den er op eller ned. Og så er det bare som en klassisk bit, den er enten 0 eller 1. Men jeg kan så lave den, så den er til venstre i stedet for. Så er den igen enten til venstre eller til højre. Men hvis den er til venstre, og jeg nu spørger, om den er op eller ned, så får jeg op halvdelen af gangene, jeg spørger, det vil sige måler på den, og jeg får ned halvdelen af gangen. Man får 50-50, når man måler. Så det er den her underlige fysiske verden, hvor man ikke kan vide, om den er højre og venstre eller op ned samtidig. Men det kan vi faktisk udnytte. Vi skal udnytte det ved, at vi har mere end en kvante. Vi spørger os selv, hvad betyder det at have flere kvante? Det ved jo udmærket godt, at hvis jeg har en computer, så skal den jo helst have gigabytes i sig, så jeg kan ikke stå her bare og tale om en bit. Det kan vi ikke lave særlig meget kvantecomputer af. Så lad os prøve at starte med 2 eller med 3. Jeg vil faktisk kigge på tilstanden, der har 3 kvantebit i sig. Og de ser sådan her ud. 3 kvantebit, det er ikke, at man ligesom har tingene 3 gange. Det er mere, at det bliver en slags kombination, at man har muligheden 00, 01, 1, 0, 1, 1. Så en bit havde jo 2 muligheder. 2 bit har 4 muligheder. Det er ligesom klassiske bit. 2 kvantebit har også 4 muligheder. 00, 01, 1, 0, 1, 1. Men når vi nu laver kombinationer af dem, så er det jo ikke bare længere til højre og til venstre og op og ned.
Men det er kombinationer af alle de her muligheder 0, 0, 0, 1, 1, 0. Og hvis man har 3, jamen så er der mulighed 0, 0, 0, 0, 0, 1, og så videre op til 1. Der er 8. Og det er det, vi vil bruge med de tre spillere. Tre spillere i vores spil, de kommer til at dele om tre kvantebit, og de får et af dem hver. Det er det, der bliver udnyttet. Så her er de igen. Jokeren, der prøver at snyde dem, og Superman, Batman og Robin, der prøver at vinde. Vi så et klassisk kvindelighed. Nu forestiller vi os, at de faktisk har de her superhelte. De har fået en kvantetilstand bestående af tre kvantebit. Det betyder for eksempel, at det er lavet ud af tre elektroner, som man har sat sammen på den rigtige måde. Og så får de hver en af dem, sådan at Superman får en, Batman får en og Robin får en. Og så kan de ellers gå hver til sit. De kan faktisk rejse til fjerne galakser. De kan være utroligt. De må ikke tale sammen mere. Men de har fået den her kvante tilstand, og den er sammenfiltret på den her underlige måde. Den er lavet på præcis den kombination, der står. Det er det, der er så underligt i kvantefysikken, at man har lov til at lave kombinationer. Ligesom at op var en kombination, eller rettere, at til venstre var en kombination af op og ned, så laver jeg her kombinationer af de her tre bits. 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 1. Jeg vælger præcis den her kombination. 1 minus 1 minus 1 minus 1. Den kvikke lytter vil sige her, jamen var der ikke noget med, at summen af tallene i anden skulle give 1, sådan at det skulle give 1 i anden plus 1 i anden plus 1 i anden plus 1 i anden. Det giver 4. Det er rigtigt. Der skulle i virkeligheden have været divideret. Der skulle have stået en halv på hver af dem, men det er ikke skrevet ind her. Det vigtige er bare, at det er det samme, der står på dem alle sammen. Så der skulle egentlig have stået en halv, for at det passede med, at det skulle være sandsynligheder for, at man ville måle enten det ene eller det. Det er ikke så afgørende, man har bare taget det ud her. Det er det, vi siger, at vi har ikke normaliseret denne her tilstand. Hvad er så deres strategi? Det er en lidt indviklet strategi. De deler denne her mærkelige kvantetilstand, så den er udtrykt ved det her symbol psi. De har psiet, men de kommunikerer ikke med hinanden. De løber hver til sit med deres elektron, men elektronerne er i den tilstand der. Her er strategien. Hvis superheltene de modtager et ettal, så roterer de deres kvantebit, altså deres elektron, ikke? Den ene de sidder med, den roterer de 90 grader. Vi så reglen for, hvordan man roterede for lidt siden. Så hvis de får et ettal fra jokeren, så roterer. Og de kan rotere, før de kigger, før de måler. Det er det vigtige. Man kan godt rotere på sin tilstand, uden faktisk at se på den. Hvis de modtager et 0, så gør de ikke noget. Hvis de modtager 0, så gør de ingenting. Hvis de modtager 1, så roterer de. Nu kan jeg ikke regne hele strategien igennem for jer, hvad der faktisk sker, men jeg vil prøve at illustrere det alligevel, og så kan I selv prøve at regne på det. Når de har lavet alt det her, så måler de bare hver især, og så sender de deres svar tilbage. Lad os lige prøve at løbe det igennem, hvad der sker i det første tilfælde. I første tilfælde, der modtager de alle sammen et 0. Nullet var, at de ikke skulle rotere, men måle. Lad os prøve at forklare, hvad der så faktisk kommer til at ske. De modtager et 0, de gør ingenting, men de måler. Når de måler, så betyder det, at de... Det er sådan set lidt ligegyldigt, hvem der måler først. Men for eksempel, hvis Superman måler først. De ved det ikke. De ved ikke, hvem der måler først. De kan ikke kommunikere. Men så snart der er målt, så har Superman for eksempel fået svaret 0. Og når Superman har fået svaret 0, så kan det kun være den der tilstand, der gælder. Når Superman måler 0, så vil Batman og Robin også måle 0. Det er det, der er det specielle ved kvantetilstanden. De kan ikke måle noget her og noget der. Det er rigtigt, man er i en kombineret situation, men lige så snart man har målt noget, så ved man, man er i den tilstand. Så snart Superman har målt 0, så vil Batman og Robin også måle 0. Hvis Superman måler 1, så ved vi faktisk ikke, hvad for en vi er i. Så kan vi være i en af alle de der. Men hvis Superman måler 1, og Batman måler 1, så vil Robin måle 0. Med sikkerhed. Det er igen reglerne for kvantefysik. Hvis Superman måler 1, Batman måler 0, så vil Robin med sikkerhed måle 1.
De kommunikerer ikke med hinanden. Det er den måde, deres kvansenes tilstand bare har det. Den har det på den måde. Ja. Så læg lige mærke til, at enten får de alle sammen det svar, eller også får de alle sammen det svar, eller også får de alle sammen det svar, eller også får de alle sammen det svar. Og det er lige. 0 plus 0 plus 0, det er lige. 1 plus 1 plus 0, det er 2, det er lige. Og 2 og 2, det er lige. Så de får et lige svar i, de får et lige svar i alle tilfældene her, lige meget hvad de er i. Nu bliver det svært, og nu er det, jeg ikke kan lave udregningen helt for jer, men hvor jeg opfordrer til faktisk at prøve det selv. Hvis de får et et-tal, så skal de rotere. 0 betyder, at de ikke skal rotere. Så Superman derop, han skal ikke rotere. Han skal bare beholde sin tilstand. Men I kan se, at den har ændret sig hernede. Superman har ikke gjort noget ved sin tilstand. Han får stadig 0 i to tilfælde, 1 i to tilfælde. Det gør de andre sådan set også, men de har roteret deres tilstande. Batman og Robin, de har roteret med de regler, vi havde før. Rotationerne betyder, at der kommer kombinationer. Hvis I kan huske, hvordan rotationen var, så var en rotation, at hvis man havde et et-tal, eller rettere, hvis man havde et 0, så ville rotationen blive 1 over kvadratrod 2, 0 plus 1, og et et-tal ville blive roteret over i 1 over kvadratrod 2, 1, 0 minus 1. Så lad mig bare lige prøve at illustrere, hvad det betyder for den tilstand, der hedder 1, 1, 0, eller der hedder 0, 0, 0. Så hvis jeg tager 0, 0, 0 her, og det der, det er jo Batman. Og hvis han nu skal rotere, det skal han jo, fordi han har fået et tal som spørgsmål, så i det her tilfælde skal han rotere. Så hvis Batman skal rotere, hvad betyder det så for denne her tilstand? Jamen det betyder, at jeg ændrer ikke på Supermans 0. Og jeg ændrer heller ikke på Robins 0. Men jeg ændrer på Batmans 0. Jeg skriver 0 plus 0, 1, 0. Og så skulle jeg huske, at det er kvadratrod 2. Men ja, lad os bare putte den her. Det er det, vi får, når Batman roterer. Det er Batmans rotation af 0, 0, 0. Det kommer til at give det, der står der. Men Robin skulle også rotere, hvis de har fået 0, 1, 1. Så skal Robin også rotere. Så Robin han tager sin tilstand, og han roterer også på den. Det betyder i virkeligheden, at vi får, at det der 0 også bliver skrevet på den her kombination. Og hvis I gør det med alle sammen og lægger dem sammen, laver alle de her kombinationer, alle de her rotationer, regner dem alle sammen ud, så får I den her nye tilstand. Der må I bare tro på mig, det er en lidt længere udregning. I skal prøve at lave den selv, men det er det, man får ud af det. Hvis de måler i denne her, hvis de rammer ned i den her, når de alle tre måler, så er vi i en af de tilstande der. Så vi er enten i 001, 010, 100 eller 111. Men pointen er, at summen er ulige. Summen er 1, 1, 1 og 3, den er ulige. Og så regner man videre, og så må I bare tro på mig, at det faktisk kommer til at fungere, at man får ulige i alle tilfældene. Så hvis de har den her sammenfiltrede tilstand, så vil de faktisk altid, og måler, så vil de altid få det rigtige svar. Lad os lige prøve at se på det. Vi havde de der målinger, og vi fandt ud af, at de alle sammen var lige. Det er bare illustreret ved det, der står deroppe. Så ved at bruge de her sammenfiltrede kvantetilstande, så vil man faktisk kunne vinde spillet heroppe. Man kan sige, at det er måske lidt sjovt, at man udtrykker det ved et spil. Men det er også for at prøve at forklare, hvor anderledes det faktisk er med kvantefysikken. Der er mange, der havde sagt, at kunne kvantefysikken ikke bare være et udtryk for, at der var noget, vi ikke rigtig vidste på forhånd. Man har talt om, at der kan være skjulte variable, som vi ikke kender til, og det er måske derfor, at tingene ser underlige ud. At vi ser ud, som om vi ikke kan vide op, ned og venstre, højre samtidig. Det kan være, fordi der er sådan en usikkerhed i systemet. Men det her viser, at det ikke kan være tilfældet, fordi usikkerhed i systemet vil jo stadig være noget klassisk. Det vil stadig være inden for den klassiske verden.
Det ville stadig betyde, at det her spil ville gælde de klassiske regler, at man ikke ville kunne bruge det til at vinde. Men ved at illustrere det på den her måde, så ser man faktisk, at kvantefysikken er helt anderledes. Og det her er en af de bedste illustrationer, fordi det er et spil, man vinder med sikkerhed, hvis man har en kvantetilstand. Altså en kvant, hvis man har lov til at kumulere kvantefysisk, så vinder man det med sikkerhed. Hvorimod vi så, at hvis vi gjorde det klassisk, så kunne vi højst vinde 3 ud af 4. Så tak skal I have for jeres opmærksomhed.